Okay, nu skal vi isolere B. Det er den samme formel. Vi tager y lige med B gange A i x. Og så isolerer vi B, så vi skriver B lige med divideret med A i x. Og så har vi de her to punkter her. x1 og y1 og x2 og y2. Så vi starter med y2 og skriver igen b gange x2. Og så isolerer vi b igen her og skriver y2 lige med divideret med x og x. 2. Hvad? A opløftet tekst. Ja. Opløftet til x2. Og så tager vi den næste, som er y1. Lige med b gange a opløftet i x1. Og så bliver det b lige med y1 divideret med a opløftet x.